Det er stilheden og naturen, der først gør indtryk i Vejle Ådal, men ådalen byder på meget mere end det. Så skruer vi lige til. Og du må godt tage en lille pause undervejs, så du lige kan få vejret igen. Det kan jeg ikke, for der er snor. Og der vejer hun altså kun 3 kilo. Vejle Ådal er til for at blive brugt. Det mener naturvejleder Per Høgsberg. Han har et klart mål for, hvad gæsterne på vandreturen gerne skulle få med sig hjem. Nogle direkte oplevelser. Nogle historier. Dagens historier handler om alt fra Bindeballestien Og der kørte man altså med dampmaskine herudad, helt til vandet. Til de mere makabre mosehistorier. Der ligger hun nede i sin kiste. Sådan her ligger hun, inde i kirken. Og så kalder man hende dronning Gunhild. I kan godt se, hun er meget rynket og indtørret, men det var hun jo ikke dengang, de fandt hende i mosen. Der var hun helt opsvulmet. Det var derfor, de troede, det var et mord. Mens naturvejlederen og hans gruppe er på vej til søs. Nu laver vi et åkapsejlads her. Jeg tog lige noget brænde, nu smider vi det i fjorden. Er Mikkel på vej direkte til tops. Og så når du er fri af stigen, så kan du se, så er der nogle klatregreb på træet på vej opad. Ja. Og så bruger du bare dem til at komme så højt op, som du nu kan. Det er flot, det der. De er instruktørerne fra Vingstedcentret, der udnytter ådalens høje træer. 1, 2, 3, yes! Det var rigtig flot. Kæft, der højt op. Hvordan synes du, Mikkel han klarede den? Han klarede det rigtig fint. Han har faktisk talent som klatrer. Jeg vil sige, at hvis han bliver ved med at klatre, så kan han blive superklatrer, når han bliver ældre. Han vil være en af dem, der godt kunne blive en af Danmarks bedste klatrere, det vil jeg sige. Hvordan er det at sidde helt oppe i toppen? Det er dejligt, man føler, man har gjort noget. Man kommer helt op. Så har man præsteret noget. Nemlig. Inden I skal ud og køre, så er det jo vigtigt, at vi lige får justeret sadlen ordentligt. Og det passer med, at den skal være sådan cirka i hoftehøjde. I anledning af ådalens dag er motionsaktivisten fra Vejle Kommune i fuld sving. Han lejer mountainbikes ud, og kunderne de er tilfredse, ikke mindst med mulighederne i ådalen. Man kan jo køre overalt bakker, mudder og grus og asfalt, altså græs. Man kan køre over det hele. Vi synes, det var en super mulighed for at prøve at køre rundt ude i det flotte område, vi har herude. Op og ned ad bakkerne. Vi har lige været oppe i skoven og op bagved og køre en tur. Så det var simpelthen super godt. Altså, jeg tror aldrig, vi flytter herfra. Det er bare unikt. Det er stedet. Vi har også brugt teltpladserne ud af stien meget til en overnatning, og der kan vi jo cykle ud, så der er mange muligheder. Tilbage ved åen er kapsejladsen på vej mod en afgørelse. Hvem er det, der fører? Det er MS Ægir. MS Ægir. Det sted, vi står på, det er et af de steder, hvor Vejle Å har fået lov til at være i fred. Og det vil sige, at den løber i sin åslynge. William, nu er du godt på vej med at tage et par stykker mere. Jeg er bange for, at du ikke får føreren derovre. Det er et af de smukkeste steder, så det er virkelig en perle. Og så William. Og så en fjerdeplads. Du fik skidt en bronzemedalje. Prøv at se der, du startede allersidst. Der er træer, der er frisk luft, der er vand, og der er folk, der er i stand til på en god måde at formidle, hvad der er foregået. Og det er svært sådan rigtig at klage over. Så har du lyst til at være aktiv i naturen, så kast dig ud i Vejle Ådal.